tilbage i episode 3. Og stadig kæmpe shoutout til Gunnarshack for at lave den her VIP-server, så vi kan huske den sidste. Ja, Sebastian. Og vi bliver lidt mere bedre til editing og det der, ikke også? Ja, men Sebastian. Der så vi også, hvordan Break så ud, ja, nye opdatering. Pretty creepy. Ja, men altså... Det er længe siden, de har. Men jamen altså... I ser undskyldningerne i den sidste der. Ja, okay. Det var også det, jeg skulle til at spørge om. Er det her ikke sådan en slags fortsættelse? Det er din fortsættelse. Ja, okay. Husk nu, hvad vi lovede det. Den her gang skulle vi hele tiden blive udskåret. Det har jeg så ikke lovet. Ja, men det er spændende, ikke også? Nej, fordi jeg vil gerne lige vinde en night mere, fordi så får jeg den der fælde der, og jeg er lidt nysgerrig over, hvad det er, den gør. Det kan jeg godt forstå. Okay, han taler om solen. Nu du lige taler om det, så sker det, okay? Han taler om solen. Skal vi lige til shoppen? Vent, vi skal prøve at tjekke, om den rent faktisk spawner her. Ikke også, Peter? Ja, Sebastian, du bliver hen ved kablen, fordi det er dig, der optager. Jeg går ned og køber. Jeg faldt! Ja, jeg faldt! Er du okay? Ja, jeg faldt bare af. Kom, jeg kan se dig. Nå, det er fordi, det var maksimal med højdepunkt. I virkeligheden ikke en særlig høj maksimal højdepunkt, så jeg kan ikke engang komme her. Men wow. Har du sat fælderne? Nej, jeg har ikke engang været hen og købt den endnu. Ellers skulle derhen, inden det bliver for sent. Jeg er på vej derhen. Men okay, jeg håber godt på, at I glæder jer, fordi det her, det kommer til at blive awesome. Og jeg vil gerne på, at den her stun knife, om det faktisk skader spillere. Den vil ikke kunne skade det Ray, for den dræber bare egentlig ikke skade. Jeg har 3. Okay. Vi skal putte den i nærheden af grotten. Ja. Altså, nej, men vi kan heller gøre det i observation tower, så kan jeg godt vise dig, det er rigtigt, den godt kan kravle op. Vent, vi skal først tjekke, om det spawner her. Peter. Derfor at jeg lige putter dem fælde op, fordi jeg har jo alligevel 3 af dem. Ja, jeg kan putte dem 3. Så prøv at lægge en her, og så lægge den lige ved observation tower. Jeg ser, der er en. Okay. Ja, vi tager ikke sådan risi. I ved, hvad jeg mener. Okay. Vi tager ikke sådan en ris. her. Der er sådan 2 af dem. Du vælger selv, hvor de skal være. Og du må nok ellers skynde. Okay. Skynd dig selv. Okay, check. Ja, nu har jeg lagt 2. Det er lige meget. Kom, Peter. Let's check. Yes. Hvor kunne jeg om? Jeg vil søge om. Ja. Han spawner så meget hernede. Han er hernede. Ja, han spawner her. Hvordan ved du det? Jeg kan høre ham. Kan du? Han kan lugte os. Ja, han kan lugte os. Jeg skal tilbage til Observation Tower. Nå, vent. Husk nu, hvad vi lovede dem, men vi skal bare prøve at vise dem det. Også selvom det faktisk burde jagte os hele vejen. Nu vil lige gå derhen, inden det går væk. Så ved vi jo ikke, hvor den er. Okay, jeg vil stå her. Vent, skal jeg ikke prøve at tjekke, om vi faktisk godt kan falde i fælden? Okay, du må gerne tjekke på en af dem. Hvis jeg gør det, så står du af, så I ved siden af mig, vi gider ikke til væk. Nej, det sker ingenting. Hey, så kan vi jo rykke med dem. Okay, det er altså mindre creepy at være her, men vi skal være derhen. Vi skal se igen. Jeg burde lave vi en skal film have ud lidt creeps, ikke også? Ja, jamen, der burde lave en film ud af det. Så jeg mener det. Men er det noget lys fra det Ray, jeg kan se? Nej. Jeg slukker lige lyset fra. Jeg tror ikke på, at han har lys længere. Ah, han ikke. Nej. Jeg tror, jeg grotten. Hvor? Ja. Det er fint. Vil du godt føle lidt mere tryg, hvis vi kravlede herop? Så går han i ballen! Hvor er den? Jeg ved heller ikke, hvor du er henne. Jo, jeg er inde i grotten. Men jeg så ikke grotten. Hej Peter, herhen. Nå der. Okay, lad os stå her. Ah! Rick. Kom on, Rick. Der er mad, ikke? Kom så! Nej, hjælp! Det er lærligt, det var fuldstændig modsat af creepy. Det var bare sjovt i stedet for. Den snuser til dig. Peter, hvor er du henne? Og du også? Okay, lad os gå derhen igen.
Vi går derhen igen. Vent, lad mig lige tjekke, hvor den er. Jeg har en detektor. Skal jeg hen? Det er en af Damaged Safe House. Men hvordan kan du, hvad der er en detektor? Er det sådan noget, som din sådan flashlight gør, eller sådan noget? Den er i nærheden. Fordi jeg blev fucking bange, da det skete der, fordi jeg troede, at han kom om foran os, og ikke om bagved os. Ja, det er godt for. Altså, der kunne høre, så troede jeg det. Her! Og vent, det er lige mellem shop og her, så betyder det den her. Drenge, hvis I synes, at jeg er emo, så er det altså min... Så det er altså Elmos lillebror. Det er emo. Okay. Og okay, vi går hen imod shop, fordi det er i nærheden af shop, hvor den er. Kom. Og Elmos storebror er Cookie Book. Cookmore. Der er gået i fælden. Skal vi nemmere se den? Creators er Cookie Book. Det er Cookie Monster. Jeg kunne... Den er til venstre. Lad os gå hen til et. Kom så! Det er her, hvor man skal bruge sine Call of Duty skills. Call of Duty skills? For at prøve, hvor den er. Eller nej, Call of Duty. Nej! Really, nigger? Vi er really nigger, det siger jeg også. Helt ærligt. Men så hvad, du kan jo købe stunt knife. Jeg skal prøve ned, det virker på dig. Ja, men... Du er tæsket. Jeg skal bare håbe på, at du ikke dør af det, eller også er det mig, eller også er det mig, der break der på dig. Ja, fuck dig, Ray. Husk nu, Frag and P, mega den out med dig, inden du dør. Og så du godt, jeg lige høre den tale. Kom an. Slå dem. Nej, den gør ingenting. Fucking useless piece of shit! Stå stille! Kom hen! Jeg er en morder! Det ligner bare til hvorfor får det til det bedst. I don't really give a fucking shit. Ej, lad nu være med at sige, at de virker på The Rake. Goddammit, det gør det. Hallo, hvordan skal man også kunne stikke den? Ikke også? Hvordan kunne man godt kunne stikke den? Den dræber dig lige på stedet. Vent. Fælden. Var det den ikke lige her? Jo, vent der. Jeg håber, det er så meget dramatisk som muligt. Vent, Peter. Nu har vi chancen for at tjekke. Vent, fælderne herover er der stadigvæk. Det betyder, at den er gået i en af fælderne. Spændende, ikke? Det er ligesom sådan et mysterium, vi skal opklare. Jeg har en kniv. Ja, jeg har bog om mysteriet. Den ligger faktisk lige ved siden af. Det er mig, der har våben. Jeg bruger dig. Du morder. Det virker på The Rake, ikke også? Jo. Når den kommer ned, så er det bare sådan, like, nej. Vision. Vision, ja, det kender jeg nemlig godt over. Ja. Hvad så spawner herom? Den spawner herom. Du fik den til at falde. Den gjorde jeg? Ja. Okay, det dræber faktisk ikke lige på stedet. Nu så vi det nemlig mega tæt på. Nej, Peter, du kravler ikke op. Du kravler ikke op. Kommer. Som en remix. Jeg er også blot derovre, men det synes jeg ikke, hvis man kunne. Lad os gå derhen. Det her, det er creepy as fuck. Ej, det er ikke Vision. Det er ikke Vision, der er creepy. Faktisk det er blot derovre. Jeg har også hørt om, der er også en blackout. Der er også en blackout. Det er bare ved det hele det fuldstændig sort. Du kan ikke se noget. Tror jeg. Eller også er det bare den, der lyser. Ray! Hvor er du? Don't mind, I'm stealing all your stuff. Jeg står foran grotten. Don't mind, we're stealing all your stuff. Vi stjæler alle dine ting, Ray. Hvad du gør ved det? Det er creepy. Okay, vi løber sådan her. Det er ikke selve lyset. Det er uhyggeligt. Det er mere fucking lydende. Den er faktisk creepy. Og det er dejligt, at du kunne detekte dig meget mere hurtigere. Men åbenbart, så kan du også godt se. Man hører, der bliver nogle pladser. Jeg husker også, at det var heroppe. Hvad er det her? Rick, hvor end du er, please, vær sød imod mig. Jeg vil græde ind til min mikrofon. Nej, come on, Rick. Angreb os, du er en pussy. Husk nu, vi wreckter dig. Dammit! Vent, vi skal irritere den. Vi wreckter dig. Wreckter. Sebastian, prøv lige at komme herind. Vi wreckter dig for hårdt. Sebastian, kom nu herind. Hvorfor? Og så sluk, og så tag den der lys der væk. Prøv lige at se, når man tænder, så er det bare endnu mere mørkt. Visual break. Okay, nu ved vi det, hvis det godt den spawner hen ved den skrotte. Det er en god ting.
Vi behøver vel ikke rigtig at bruge flashlights der. Nej, faktisk ikke. Men det er Du bare kan mere sådan set dramatisk. se. Det er bare mere dramatisk. Ja, okay, det er sådan set. Jeg håber, at de kan høre det samme som du kan, fordi det her, det er fucking creepy. Ja, det tror jeg også på, at de kan. I burde spille det her. Creepy, I men hvad? burde. Jeg sender nok også begge episoder ud. Det får en undskyldning. Det er altså, hvis I godt kan tilgive mig. Så vil jeg sende 2 episoder ud på en dag. Så det er ligesom derfor, at den ene er der, og den anden er der. Faktisk så vil vi sende 3 episoder ud på det her. Hjælp. Yep. Ja. Og vent, den her, den skal hedde Rake Hunters. Ikke også? Vi prøver at jagte Rake, og sådan det er faktisk den, der jagter os. Han er her i nærheden. De løber rundt. Det lyder så meget som dinosaurer. Det gør det faktisk. Det lyder som en, der råber ihjel. Vent, herom, det kommer herfra, kom. Ved du hvad, jeg har ikke stamina, jeg er bare lige vant. Shit. Jeg må lige løbe hen til dig. Jeg så lige en hånd der. Jeg så lige en hånd der fucking vel. Vi overlevede. Var nice. Easy. Ved du godt, hvad jeg siger, bare for irriteret? Easy peasy, lemon the squeezy. Ja, fuck dig, Ray. Du er ikke sådan skide god, din noob. Okay. Det skal jeg nok ikke sige. Der vil helt sikkert jagte dig, når du er alene. Dammit. Vent, Peter. Du går ingen steder. Jesus Christ. Jeg er henne ved shop. Dammit. Køb du first aid eller sådan noget? Så åbenbart ved vi godt, hvordan man godt kan flygte fra den. Enten at spawn en break trap eller bruge en stun knife. Men det bliver først brugt, hvis man bliver slået af den. Så nu, the more you know, ikke også? Ja, sådan... jeg er bare oppe i det observation tower, bare sådan for sjov. Lol, jeg kan godt se dig. Ja, og by the way, grunden til, at jeg har den her, spirat på. Hvor er jeg bange for din fucking Pikachu. Come on! Det var mega sejt, hvis jeg skulle kunne lave mig op til det rig. Så har du nok været bange. Det var bare sådan, og du... Så er det nok... Og så, nej, du skal kraftigt ikke komme i nærheden af mig. Gå væk! Men så er bare sådan, please! Please, don't kill me! Måske ville det rig bare gerne have noget kærlighed. Det er jo lidt svært, når den bliver ved med at slå os. Det er nok lidt svært, på grund af, at vi er bange for den. Ja! Vi er så bange for den, at vi løber væk fra den, så bliver den bare sur. Nej, The Rake, jeg kan med åbne frem! Hvor er den? Oh my god, min mus er brugt. Yes! Peter, nu skal jeg jagte dig. Det vil bare gøre det mere sjovt, kom så! Yeah! Jeg kan godt se den! Der er med min døde skærm. Okay, hvor er du henne? Peter, hvor er du henne? Hell nah! Men jeg er allerede ved at vende mig lidt til det nu. Jeg er med den her wheelchair. Jeg kan ikke se den! Jeg kan se den! Kom så, bare jagt mig, hvis du kan, din dumme nu. Fuck, jeg døde af den. Den er i nærheden af Observation Tower. Det er slut. Shit, det der, hvor jeg er. Den jagter dig. Det går ikke. Hey, Rake! Kom her! Rake? Hallo? Det går i nærheden af Observation Tower. Hallo? Rake? Hallo? Peter, mød mig med Damage Safe House. Nej, skal jeg nu gå derhen? Ja. For helvede, Sebastian. Peter, bortset hvis den bare har sådan noget at lige at komme ind i det rigtige tidspunkt. Det ville jeg faktisk have gjort, hvis den var efter mig nu. Uløse det også fuldstændig godt. Kan der problemer? Jeg kan godt hjælpe dig lidt. Jeg håber, at vi kommer til Blood Arrow på et tidspunkt. Det glæder jeg mig til. Jeg glæder mig til Blood Arrow. Peter, ved mig, når du spiller det alene, så starter Blood Arrow altid. Jeg finder nærmest aldrig The Break. Det siger jeg. Jeg hader det. Jeg kan ikke lide Blood Arrow. Kommer hele tiden med mig. Den jeg er på, det er Blackout. Hvorfor bliver du altid forskrækket af det der billede? Det er ikke det, det er mere fordi det er altid så
unexpected. Jeg blev faktisk ikke bange eller gang. Du var så faktisk stop. Det er okay, Peter, hvor er du henne? Jeg kommer ikke derhen. Hvorfor? Fint, jeg går derhen, men hvis jeg dør, så er det din skyld. Eller det er meningen, det skal være lidt creepy. Nå, mange tak, så er det bare meningen, at jeg skal dø, eller hvad? Okay, jeg skruer op. Eller vi skal møde hinanden, og så må man finde det. Rake Hunters, hvis det er det. Vi er Jeg kan Rake ikke se ham. Hunters. Jeg ved, du kan godt. Hunter! Hunters! Anna! Peter, Hunters! Regel nummer 1. Du skal jagte dem, uanset hvad det vil gøre. Husk nu, Hunter er den mest badass person, du kender. Jeg kan godt vise jer den inde i Legion of Nars siger. Og det er Roblox-spil, det er også lidt sjovt. Det er også lidt... Ey! Nej! Jo, du slipper ikke for mig. Nej! Jo! No, this place doesn't look safe. No shit. Det er derfor, den hedder Damage in Safe House. Okay, lad os komme ud. Ej, kommer jeg lige kommer her. Det er bare for at finde hinanden. Hallo! Er du en pussy, eller hvad? Nej, jeg skal ikke. Vis det. Bevis det. Bevis, hvem der er manden her. Og faktisk blev bare væk fra mig i stedet for. Det er en måde at vise det på. Peter! Ja, det er. Jeg går hen til SpongeBob. SpongeBob Kan for jeg se? mig. Yeah, Sebastian, jeg overlever. Op i episode 2, så skal I skrive hashtag SpongeBob, fordi det der ligner Svampebob selv. Og jeg slår dig lige med den her lommelygte her, Peter. Jeg giver lidt losing med den. Peter? Kom så. Vi skal møde... Eller jeg har sagt noget. Hvad Peter, skal vi prøve at se den komme ud af grotten? Jeg har sagt noget. Yep. Hashtag SpongeBob. Hey Peter, stå herhen op foran indgang. Vi vil gerne se, hvordan den ser ud, når den kommer ud. Husk, det er lidt for science og for vores fans, ikke også? Og jeg glæder mig ikke. Det gør Faktisk gør det. Jeg ved, Peter, prøv at stå mega tæt på den egentlig. Lad os tjekke, hvad der sker. Okay, jeg står bare langt væk og kigger på. Nå! Det var så langt. Du kan krasse den ikke ind i mit søvn. Jeg står her. Hey, hvordan går det? Det er nok bedre, hvis det er dig, der står i der egentlig. Peter, bare lad være at bruge en lommelygte. Hvad er det så meget skal op for os? Husk nu, det er meningen, jeg skal have så meget væve som muligt, så de nemmere kan se det. Jeg skal bare stå der. Ved du hvad? Nej, Sebastian. Jeg gider ikke altid at være forsøgskanin. Okay, men de kan jo bare ikke se det. Okay, det gør vi med næste nat, så er det dig, der står derinde. Det er i hvert fald side, du synes, jeg skal kigge på. Den der vej eller den anden vej. Jeg er ligeglad. Kom nu bare herud, så kan vi begge to kigge. Special round. Ej, kom over. Nej, jeg bangede herinde, min Peter. Nej! What? Jeg bangede herinde. Jeg kan se noget foran mig. Jeg offer mig selv. Break. Kom så, break. Den rammer mig ikke. What the fuck? Jeg offrer mig for dig, Sebastian. Peter, jeg har fundet en glitch. Glitch discovered. Man kan godt blive herinde. Det her er en safe zone. Du kan se en skræm. Hallo, det er offrer mig. Sebastian, jeg offrer mig for dig. Det ved du faktisk ikke. Det var mega spændende at kigge på. Ja, tak. Jeg får bare ud fra din tak. Holy shit, det er virkelig sindssygt. Hvordan kan nogen godt løfte det der? Peter, åbenbart så er jeg faktisk fanget herinde. Se, jeg kan faktisk ikke engang komme ud. Jeg står hele tiden og holder... Jeg går hele tiden, nu løber jeg det. Jeg kan ikke løbe ud. Jeg er fanget ind i min tandsæk. Det burde du også prøve, Peter. Nu får jeg en gang til. Jeg fik en gang sådan en tak for det, jeg gjorde. Jeg offrer mig for dig. Jeg gjorde sådan en take vand. Tak. Måske må vi begge til at gøre sammen. Jeg ved godt, det er lidt push-jagt, det gør det, men se. Nu har vi det. Vi kan se det break lige op foran os. Thumbnail. Jeg tager lige et screenshot af det her. Så kan det her godt blive billedet. Screenshot! Foto! Så kan I se. Det break op foran mit ansigt. Okay, så the more you know, glitch discovered. Så nu ved vi godt, hvordan man bare ikke kan dø af det break. Det er da vist en god ting, ikke også, Peter? Ja. Den har ingen muskler, den er kun knogler, hvordan kan du godt løfte den? Den er kun lavet ud af kød, Sebastian. Hej Peter, shit, der. hey, hey, jeg går ikke sådan lige ud. Du skal nok ikke nære
Sebastian, jeg har lige fundet ud af noget. En ting, det er, at det her, det er fucking Nintendo, men i hvert fald, det er, den har fået sådan nogle ting til sin fingre, og sin rygsorte. En slags metal. Giv mig et kys! Så hvis den så meget gerne vil give mig et kys, hvorfor gør den det ikke bare? Nu er der lige fødder. Prøv lige at se, hendes fødder. What the fuck? Stakkel. Vent, vi skal se den i den næste Nightmare og se, hvordan den ser ud, ikke også, Peter? Åbenbart så gider det, kan man så blive ind i den stue. Nu ved vi godt, hvor den spawner, så det kan bare blive. Oh my god, lyden er helt vildt. Musikken er helt vildt fed. Come on, Pikachu. Du skal ikke være så bange. Pikachu! Hold op med det pumperi. Ved du, jeg er fanget ind i ren mørke. Hold Pik! Men ikke til hold. What? Creepy. Ja. Okay, den ser virkelig creepy ud, Peter. Den er bare sådan, like, helt grå øjne og det der, så. Sebastian. Det burde seriøst lave en film ud af The Rake, seriøst. Ja, den er simpelthen så creepy. Der er mange, der får mareridt over den. En gang kunne jeg ikke engang sove, hvor jeg set den. Nu er det din tur til at være derinde. Nej. Er det galt? Vil du ikke se, hvordan den ser ud? Jeg ved allerede, hvordan det er, den ser ud. Altså, Peter, jeg du har så ikke den. set den i ansigtet, sådan mega tæt på. Det har jeg. Det er jo en jumpscare. Der fik jeg den lige i ansigt. Ja, men det her, det ser helt anderledes ud. Du skal stå derinde. Okay, men så kigger jeg lige på den her mand, der... Åbenbart så spiser The Rake ikke særlig meget. Det giver mening nu, når den er så tynd. Det kan du godt se ind i videoen, Peter. Den er på slankekur. Ja, og det er på slankekur. Er den jo ikke allerede tynd nok, Pikachu? Synes du godt det? Det ansigt der betyder ja. Det var sådan that face, yo. Hashtag. Skriv hashtag that face, hvis du er kommet så langt. Blot over. Peter, er du inde i Nej! gården? Er du inde i gården? Shit! Hvor creepy er den? Hvad? Den her gang er det ikke meningen, at den skal være fake. Den her gang er det meningen, at den skal være helt fake. What the fuck er det galt i The Rake? Hvad Peter, vent på her, på her. Det er bare sådan like, nope. Aha. Tak, Sebastian. Det var sådan like, get away from my girlfriend. But didn't you want me to... a boyfriend? Så det var sådan like, didn't you want me to be your boyfriend? No! Det var sådan like, så afliver jeg det bare. This is my new boyfriend. I won't notice you. Peter, det har du nok allerede gjort. Den bare gang, den står bare derinde og holder dig fanget. Fordi den er snart på et skud. Here I come, cowards! Oh my god, Blood Arrow er fucking uhyggelig. Du kan ikke se noget, men... Jeg ved ikke, hvad blackout det er, men det må nok være virkelig. Jeg får se bare sådan, hey, it's my girlfriend! Men a boyfriend! Han er min girlfriend. Eller, han er min boyfriend. Okay, jeg er pigen her, okay? Jeg er pigen. Ja, det... Jo, det er så... Nå, okay, er Rake-drengen, er du pigen? Nej, du er dreng, og jeg er pigen. Ray, it's not you that's the problem. It's that you want to kill me. I want to kiss you! No! I have to keep you in here forever! No! Please! He's my boyfriend. You're too beautiful! I don't care. Well, I will kill you if you don't do anything. I just killed my other boyfriend. I'm gonna go. Hey, but I got it! Well, life goes and life. Okay, efter den her night,
nok godt kunne lide det, men nu når vi allerede godt ved, hvor den spawner og sådan noget, så behøver vi ikke bekymre os så meget. Men det er det, hvis det er lidt dejligt. Det er lang tid siden, vi har spillet det, så er det ikke mere creepy, ikke også? Hold op med at lyde som en slange, ikke dig. Lad os se, Svampebob! Hvem var det, vise, hvad I skal skrive? Hashtag SpongeBob. Nå, jeg troede, vi skulle skrive hashtag, hvad nu det hedder, Pikachu, eller nej, that face. Bloodbob. Hashtag Bloodbob. Okay, hvad øjeblik? Hashtag. Silly Pikachu. Det skal I skrive under den her. Det skal I skrive ned i kommentaren. Hashtag Silly Pikachu. Det er så, hvis I gerne vil se det. Må lige se det. Hashtag Pikachu. I want you, and I'll keep you here. Sebastian, du ved godt, at do anything, I will rape you. Sebastian, du ved godt, at du skal skrive sammen, og det må ikke være mellemrum. Til den går det sjovt. If you want to this me, I will rape you. Hvis I har set hele videoen, altså når det sker, så skal I skrive hashtag Handa. Det er hvad jeg skal skrive, hvis jeg... Nej, det er Handa, der. Hashtag Handa. Handa. Jeg kan ikke se det over. Det er hashtag. Nå, men Det er bare det, I skal skrive ned i kommentaren. H-A-N-T-A-R. Det var sådan den episode. Jeg håber på, at I hyggede jer, og nu har I set en virkelig awesome glitch. Og det må I know, men det vil nok kun være danskere, der ved det. Ja, for jer der kan dansk, men som faktisk bor i England, fuck i sig. Yeah. Det tog bare lidt tid. Yeah. Men Wow. ved slutningen på den her video her gør vi selvmord. Mhm. Hey, kom ned. Jeg gør selvmord ved at stå Vi henne ved ses i grotten. den næste video. Og jeg håber på, at I nyder den. Ses. Ses.